Hej og velkommen til Formel 1 år 2012. Mit navn er Stine DK, og... At du sidder her sammen med Vasker, ja. Selvfølgelig. Og vi skal ud og køre noget Formel 1. Yes, skal vi sætte ready? Noget Co-op Championship med noget Caterham. Jeg har i hvert fald sat ready nu. Det har jeg også gjort. Lad os se, hvad vi finder på. Det skal nok gå galt, det er. Uden tvivl. Points 473 og... Hey. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Det er ikke særlig mange. Random stats, bare det popper op. Okay. Multiplayer XP 600 VA. Sådan, mand. Long spray clock. Det var da faktisk lang tid, den bruger på at load. Det synes jeg også. Ah. Så kom den der. Min er låst stadig. Hvor ikke jeg fire pole på... Det var åbenbart, du spørger alle statistikkerne. Sådan. Ja, selvfølgelig gør den det. Den husker da kun for den her sæson, din kvejpen. Dope. Sorry. Hard. Ej, kom nu din kåre-partner. Du er fandme langsom. Den loader! What the fuck? Må jeg lige høre, hvor mange FPS har du sat din til? Min den optager med... gerne optager med 60. Hvor mange FPS står den til, så om jeg må høre? Da vi sad og loadede, der sad den på 180. Er du færdig med at loade nu? Ja, jeg er på vejen. Så kom den. Det var kraftigt også på tiden. Ja. Lol. Det vil være nulregn, lidt mere sol i morgen end der i dag. Se. Super. Jeg skal ud i opsætningen af en kick quick car der. Den. Hvad stod der lige derude? Okay, jeg er simpelthen sat til, at jeg skal køre på lavt brændstofniveau. Nice. Se der. Vi kan se, så er vi lidt erfaren med spillet. Åh, jeg er faktisk skæft. Tror du skal lade mig sige sådan noget der? Det kan godt være. Du kører det bare. Køs. Ja, køs, lol. Fail. Du er fail. Ja. Jamen, jeg prøver at... Jeg vil smutte ud. Det gør jeg også. Det er dømt til at gå galt der. Det er det virkelig. Fuldstændig. Jamen, hvad fanden er det? Jeg har kørt, hvad? 5-6 omgange i en Caterham på genren. Og du har kørt, hvad? 2 omgange? Nej, der kom du. Ja. Det er ikke mange gange, vi har fået til at teste den her kæder, jamen, altså. Nå, det var bare lige en Red Bull Racer, der kunne godt ligne Fettel. Det skulle være Toro Rosso, var det ikke? Nej, jeg vil se, det... Jo, det skulle Toro Rosso, det... Red Bull, men nu er kraften holdt op. Det er Ricardo. Lad os se. Oh, holy shit, men der kørte jeg så lige igennem ham. Der gik han så. Åh, lad os se. Jeg kan slet ikke håndtere den af bilen endnu. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg fik også glemt de her brændte. Hvorfor ikke Ricciardo, din gorilla? Faktisk, ja. DK. Ja. Husk lige på, det er kvalt det her. Ja, jeg ved jeg også. Vi lige bare på testomgang, så lad lige med at smadre din bil igen. Jeg har noget periodisk lag engang imellem, Dol. Periodisk gang, eller ikke? Den lagger lige engang imellem, det er pisset. Jeg har 47 FPS, 48. Jeg kører 70, 80, 50, 70, 80. Den er sådan lidt random. Jeg har bedt den om optaget med 60. Ja, yeah, jeg skal gøre. DRS aktiveret. Nej, det er lidt risky på den side. Jeg sætter ikke DRS på, før jeg har kørt den første omgang her og fået varmedækkene. Jeg er lige der og give den fuld spad igennem for at få dit dæk varmt op og sidder der banens linje at kende, så jeg er klar til at sætte den rigtig god omgang sted bagefter. Lære banen at kende. Vi har lige kørt et Grand Prix på den 2 minutter siden. Gå nu væk, din Ricciardo nære. Se, den gorillaen prøver at køre mig af. Gorilla? King Kong? Åbenbart. Ej, det er bare Ricciardo. Det er bare Ricciardo, han. Total, ligesom jeg bare kender ham i virkeligheden. Sådan. Det gør det også. Et af kammeraterne. Awesome. Køs. Okay, jeg skal lige have lavet et eller andet her. Der er en, der kommer fra pitten af, og så ryger jeg kraften ind. Jeg kører i pit. Der er så jeg kommer til synes, at I så fik med pik nu. Cool. Jeg stopper lige hurtigt min optagelse og lige går ud og ser, om jeg kan ændre det her, så den ikke lægger. Det er lidt trælst. Ja, ja. Kom så. Sluk. Der. Rundt i svingen. Kom nu. Ah, for fanden. Så må jeg lige ud noget græs. Det var godt. Bedste sektor tid i sektor 1. Nice. Lad os se ud igen. Kommer ikke som i chok. Jeg prøver lige på at sætte den på 30 fps og se, om det er derfor, jeg forstår jeg bare ikke. Når jeg plejer at spille, kørte mellem 60 og 80 fps hele tiden. Så. Underligt. Fail måske? Fatal. Hvor chance? Okay, Grosjean fik simpelthen bedste tid indtil videre. Cole, sammen. Ja, nok også den første. Nu har Alonso bedste tid.
min der, min skulle ikke op til. Åh, for fanden. Så det kunne du bitte den, så. Ja, og der ser jeg en så rundt. Nej, det sker bare ikke. Jeg får bare ikke lov til at køre lige sammen for vej. Oh shit. Jeg sætter en rundt. Crash ind i en mur. Taber frontvingen. Hvad? GG. Noob. Ja, det var det. Det er måske dig, der lige kørte ud af den der chikane nede i start. Første sving, anden sving. Nej. Okay, du var lidt længere frem til alt. Det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Gud, der skal jeg har lige været inde i pit. Ja, men jeg slet ikke dreje nu. Jeg synes, at jeg kører den allerede. Ja, det var det. Men det var lige præcis den omgang, jeg havde skulle have brugt til at sætte en vild omgangstid på. Man. En vild omgangstid dig. Ja, jeg skal bare med de pis, det kan jeg. Det var ikke lige den der, skulle ikke komme den der, jeg tror også, jeg vil ikke rigtig godt, for jeg har ikke nogen bil, jeg godt stykke foran mig, så jeg har masser af plads, når jeg skal til at køre. Nu vil jeg se, at der begynder at komme nogen bag mig. Synd, at køre lige foden over på en af mit pit crews members. Klart. Det er kun dig, der kan køre sådan noget. Ej, ja, det er vores stod af Dell på siden. Det var ligesom der sidst, vi kørte kåber, hvor jeg blev påkørt af den der åndssvage forsynlig, der påkører min Red Bull. Så det vil sige, indtil at Dell sponsorer simpelthen Kedheim. Udenbart. Og ved det, Japanese popstar. Ej, jeg får japanske popstjerner på bilen også. Så kør nu forbi mig. Kobayashi og Raikou. Hvor de er nede på banen? De er lige nede. Hvad fanden er det? Det er på vej op. Det der store firkantsving nede i bunden. Lige inden man nærmer sig pit engang nu. Ja, okay. De kommer ned til pit engang nu. Jo. Så skal man sige, at du kører ind i pitten. Ja, det giver god mening om, at du kommer med 80 meter ind i den. Ja. Yeah. That makes sense. Jeg har spurgt til en god tid. En masse på pole. Jamen, ja. Og vi heller lige har gjort noget ved. Husk nu lige på, at du kører en Red Bull med en Caterham. Det er rigtigt. Ja, Red Bull-sæsonen den gik sikkert nemt godt. Hvad fanden var det? Du førte med 60 point ned til mig på andenpladsen, og jeg havde yderligere 30 ned til... Det var Hamilton på tredje. Ja, det gik pænt godt. Der var ikke rigtig nogen, der kunne op til os der. Nej. Det var så også, når det endelig gik galt for en, så sørgede vi så også lige for at chikanere de andre lidt. Ja, der var... Eller hvis det faktisk, når du lå for, så sørgede jeg lige for at lige køre lidt langsomt ned på andenpladsen, og tænke de andre lidt. Der var team order, så gjorde til en ting. Det skal vi lade være med. Det ender altid med, hvis vi laver 10 mål, så ender altid med, at du påkører mig, synes jeg. Nå, tak. Det har du fandme nogen tit gjort. Ja, det... Altså, når vi aftaler, jeg tager inderbanen i første sving, og hvad sker der så? Så prøver jeg at tage inderbanen, så kommer der en idiot og påkører mig bagfra, det er dig. Okay, til synes jeg, så prøver Kobayashi at køre mig banen, den... For helvede, Raikkonen, din gorilla, så bremser den op lige pludselig. Den sindsforvirrede japaner, man. Så det bliver heller ikke en god omgang, det her, tror jeg. Spise en sushi. Jeg har købt græs i der. For helvede rækker man din sætteslinge. Jeg skal være lidt mere bare raps på gasseren der, og en lille ting. Men det skal jeg ikke. Jeg skal bare sørge for ikke at prøve at indhente rækker man igen. Det er sådan noget, bare det er sjovt at bremse lige foran mig. Åh, det er også sjovt. Kom så, kør. Du ved ikke, hvor langsomt PK han har kørt, vel? På den langsomste tid, vel? Nope. Okay. Jeg prøver lige at holde øje med det mere. Men han ligger på 22. pladsen, så... Ja, det kan jeg godt se, det er det. Så, men jeg kan ikke få tid på... Prøv lige at hurtigt tage bare jeg så jeg har en omgangstid. Jeg tror, at han er inde i pit, hvis vi helt ærligt. Jeg tror ikke, han har sat noget endnu. Jeg prøver bare lige hurtigt tage en omgangstid, bare så jeg har men en... Men til synlædende bliver jeg overhældt af Kobayashi på indersiden, hvor jeg så ender lukker mig af nu. Okay, jeg satte lige 23. plads i tiden. Så det... Jeg har sat ikke nogen frontvinge, som bliver nødt til at køre en omgang uden frontvinge. Jeg kører 8-6 sekunder hurtigt end mig, eller sådan, tror jeg. Ja, okay. Og jeg kørte 1.48. Jeg er 2,7 sekunder langs, tog jeg en masse i sektor 1. Cool. Så der skal jeg hende enten i sektor 2 og 3. Jeg er sikkert en helt lidt langsommere i hvert fald. Må jeg også til fordel ved at køre mig ret? Ja, jeg kører så selv på tæs tur. Ja, desværre. Schumacher 0. Okay, så skal jeg eddermame. Så er det pinligt nu. Ja, det er Schumacher. Det er, ham er altså 4 sekunder lange som er i sektor 2 på, det var det. Jeg er bare ikke dejligt nu. Jeg tror, jeg tager det lidt på roen. Der er ikke med at smadre resten af bilen, altså. Det er blevet dækkende. Åh, shit. Det er ikke ud der. Så er han ikke klar igen. Så kører du udenom botten, din gorilla, altså. Han vil åbenbart køre lige så langsomt som mig nu. Så er du for illegal blogging, eller hvad? Ja. Kraftigt bange for det.
der er altså race line. Lad nu være at følge efter mig, din gorilla, når jeg skifter spor. Kan du ikke skifte spor også? Ja, se hvad jeg får. 1.36, 1.37, 1.38, 1.39, 1.40. 22. plads nu. What the f***? Okay, så til synes jeg så er lige over Bæk. Og der var man en arter. Okay. Ja, jeg er på sidste plads nu. Yay. Sådan. Jeg skal også bande han lige frontvind på. Og godt køre af banen, Maldonado. Jeg har ikke brug for, at du skal provokere mig nu. Jo, op og provokere mig, Maldonado. Kom så. Nej, men han skal ikke provokere mig. Hvor fanden skulle han? Aftalt spil, var? Det er Maldonado ikke, derfor. Ikke team... Åh, oh, ja, så... Okay. Jeg tror bare, jeg vælger ikke at kommentere på, hvad der sker lige nu med min bil. Hvad laver du? Kan du huske problemet, da vi havde det, var at vi startede med at køre. Og jeg sad og lege. Er du ikke fundet ud af at køre? Hvad? Jeg ved ikke, hvilke problemer du snakker om. Nej. Fuel. Det er det. Nå, fuel? Ej, det gjorde du bare ikke. Jo, det har jeg gjort. Det kan du vide at på. Jamen, og det der er, jeg har ikke engang... Okay, jeg er så sat til at køre rich. Flot. Fanden flot. Det er skønt at sætte den ned på line, og så trille hjem til pitten. Der skal gå. Holy shit. Der kommer jeg så ud i græsset, fordi jeg skulle koncentrere om det. Og der satte jeg altså lige rundt. Ude i græsset. Jeg skulle lige vil have en ny frontvind på, så. Det var til at lige prøve at køre sinder der. Det er bare et lortespil. Nej, ikke. Det er ikke et lortespil. I så tager jeg gennem min køs. Schumacher sætter endnu hurtigere tid. Okay, slap lige af, Schumacher. Jeg var ikke nødt til at sætte en ordentlig tid. Jeg har kun sat en tid, og så blev jeg men der på kørt af banen i den omgang. Jeg skulle have sat den. Jeg havde en pole, hvis det var, jeg ikke havde kørt tør. Ikke, ja, det siger det nu. Så kører lige standard, Max. Jeg har lige fikset, at jeg skulle sætte ned på lean, man. Jeg sætter i hvert fald lige min på lean, mens jeg lige bare lige kører en opvarmningsomgang. Så basic, så hvad, så har vi en omgang tilbage, når vi lige kommer ind. Kæft med det illegal blocking. Jeg bliver kastet ud af pitten, så er det ikke min skyld. Okay, vi har 4 minutter tilbage. Ja. Så vi kan nå halvanden om, eller 2 omgange. Ja. Yeah. Lige nu at starte på den tredje, måske. Ja, hvis vi er heldige. Hvis vi ellers ikke får det op. Jeg skal bare bruge en god omgang. Jeg har lært banens linje at kende på. Jeg skal bare bruge 2 gode omgange. Fordi jeg har kun lavet en lortetid. Fordi jeg rækker, at man vælger at fucking bremse lige pludselig. Ja, det... Det er sgu lidt træt, at man kommer lige ligger... Hvad hedder det? Ligger i lægen bag ham. Og så lige før man trækker ud, så bremser den frækpanden ned. Ja. Det er sgu lidt irriterende. Det var ikke der, hvor jeg skulle kigge. Sådan er... Se, 81%. Jeg tror, de har taget et nyt sæt dæk på. Go to track. Husk på det her lige at sætte et nyt dæk på, til når vi skal ud og køre. Ja, prøv at se om jeg kan nå det. Sorry, det er ikke min prioritet. Jeg har fået lige helt nyt dæk på nu. Så jeg når at sætte 2 omgange eller sådan noget på dem. Og det er ikke min prioritet alligevel. Nej, okay. Min prioritet er bare at få sat nogen tid, fordi jeg lige nu starter sidst. Det gider jeg ikke. Nej, okay. Jeg kommer ud af pitten, og der er 3 minutter tilbage nu. Så jeg skal edderpakke med gang i den her omgang her. Jeg skal have gang i dækken. Få nu bare med dit lorte dæk op. Kom så rundt her. Lige sige, at det kan række, når den kommer igen bag mig. Magter jeg ikke. Jeg er lige kommet ud på bilen om en gang, jeg har 3, der følger efter. Nice, jeg har 2 lige bag mig. Udenbart, bag mig i hvert fald. Ej, lige stille og roligt rundt i stedet svingen her. Lige varmt dækken op. Køs, det er S også. Meget ustabil rundt i det svingen her. Okay. Det var ikke lige så... Hoppet rimelig meget. Modtaget. Det tyder ikke godt. Okay, det kan da ikke passe, der er mit dæk, de er blevet, hvad skal man sige, bullet eller sådan noget. Det kan godt være, du har lavet flat spots. Jeg lavede redde, men jeg er jo først... Det kan godt være, hvis du har lavet nogen til at nede bremsen, altså. Det har jeg ikke. Åh nej, der er nogen bag mig. Botten endnu... Ej, nu holder de fandme. Slap da lige af, mand. Jeg savner min Red Bull racer. Det gør jeg også. Jo, også er godt et glas. Ja, det er også lidt sjovere at køre på nogle lidt dårligere racer. Ja, så men udfordringen er bare at ligge og vinde hele tiden. Lige præcis, ja. Og ja, vi ligger begge to har første og anden pladsen. Tidligere kår. Ja, de eneste gange vi ikke har det, så er det fordi vi enten kører en anden bane, eller påkører Alonso eller Maldonado. Eller Button eller et eller andet. Det er jeg synes faktisk tit ofte, det har været Maldonado og Alonso, der har været involveret i et eller andet. Det er de der skide brasilianer, der er. Kræk hænder. Så kraftigt smides ud og får dem lidt skud i. Og så. Ikke blive racistisk. Hold fuck, jeg har 7 mark lige bag mig. Og så er du meget vink for altid din karriere, mand. Ja, tak. Og så er det nu, hvor vi skal sætte en god omgang i stedet. Kom så.
Jeg vil sige, jeg arbejder på det lige nu. Det er bare lidt stressende at have Schumacher lige bag sig, og han hele tiden er oppe og markerer sig. Og der var han så lige ved at køre mig bag sig. Okay, hvad... Okay, hvad skete lige der? Oh shit. Det var ikke lige set den kommende nær. Der var lige noget lag og alt muligt, og min speeder tog ikke fat. Det var drej. Det er resultatet, jeg kunne være tænkt i 4. Lol, perfekt gearskift med hånden. Lol, hvorfor lader du også manuel gearskift? Jeg har sat den til, så jeg kan override den, hvis der er det, jeg får brug for. Nice. Ja, det magter jeg sådan ikke, når jeg skal sidde og køre tastatur, så magter jeg ikke at sidde og skifte gear. Arne, nu har jeg paddle shift på, så... Arne, når du endda også paddle shift, du har ikke engang kobling eller gearstang. Så jeg har både gearskanger og paddle shift. Ja, okay, hvis du har paddle shift, så er det fandme også nemt. Eller det er det ikke nødvendigt, men det gør det noget nemmere i hvert fald, end for os andre. Nej, ikke når jeg tager nogle skarpe ting, men for det meste, så er jeg. Det er bare, at man siger, at skal time den rigtigt, men Hvor bander er Schumacher, din fede gorilla? Altså... Kørte mig kraftigt med banen, den kejl, altså. Kom så, vi skal sætte en god tid nu, mand. Kom nu. Sætte en god tid. Kom nu, DRS, kom nu. Jeg har slippet rettet, kom nu. En. Det er med dårligere med sidst. Shit, man. Vips, jeg starter på 23, du starter på 24. Så kender vi det igen. Ja, så er vi tilbage fra, hvor vi startede med. Det er fedt. Så er der en udfordring i det, så er noget at kæmpe sig op med. Holy shit. Det er derfor, jeg siger, at vi skulle have taget mere end 25% race, vi skulle have taget fuld race. Så har vi haft meget mere at kæmpe os op med. Ja. Hamilton. Nu skal jeg bare lige med at få nogle åndssvage straffe her til sidst. Ikke at gøre nogen forskel. Men det var så kvalifikationen jo. Lad os simpelthen ikke gå i racet. Ja, jeg skal lige op. Hvad hedder det? Er du ude og kører stadigvæk, eller? Nej, jeg vender på sidst sådan. Ja, okay, jeg er også næsten inde med målet nu, så... Jeg skal bare lige med at smide bilen i muren lidt åndssvagt. Det kunne så se godt ud, mand. Ej, det var noget pis. Se, hvem har han først. Skal lige stille det rulle over. Bottom og Hamilton, det er begge McLaren-biler på første. Og så har vi Schumacher og mig sat på. Hvad laver Schumacher der? Jeg ved det ikke. Nej, han er Schumacher plus 10 positioner. Det var, ja. Nok, det var sgu nok, fordi han kørte meget af banen. Oh, snap, man. Og så har vi Massa, Rosberg, Alonso, Pérez. Stadigvæk. Hvor fanden er Fettel henne? Lol, hvad fanden laver han helt nede på 18. pladsen? Men jeg tager jo ikke 2 minutters pause. Hvorfor nu de? Fordi at det var lige min måde at stoppe filmningen på. Det er sådan noget at drikke. Så finder jeg også lige noget at drikke.